Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, vi har godt styr på dem ved 2-0. Det kan godt være, at vi falder lidt i kadence, fordi vi har brugt så meget energi, men jeg synes, det er synd, at de kommer ind i kampen, og det er det, der giver dem troen på det til sidst, fordi at, jeg synes, vi har godt fat i dem. Hvad tror du er grunden til, at det lykkedes os at holde okay kontrol på den her kamp i langt hen ad vejen? Jamen, ja, vores gameplan, måden vi skal presse dem på, og det gælder over hele linjen, at vi ligger, vi arbejder stenhårdt. Og det kan man mærke, det smitter af, når den ene gør det, og den anden gør det, og så den tredje gør det, så bliver vi ved. Og det er det, jeg synes, vi bliver ved med i rigtig lang tid. Til sidst bliver vi trætte, og det er ærgerligt, de får det mål, for det gør så, at det bliver endnu sværere. Men det er helt klart, det der med, at de løber meget, de spiller meget fysisk. Hvis vi skulle være med på det, så vidste vi også, at vi kunne noget med bolden, som kunne gøre ondt på dem. Og det synes jeg lykkes, vores gameplan i måden vi presser på, og også opspillet. Jamen, jeg synes, der er meget, der lykkes. Jo, det viser, at vi kan være med, hvor det er allersjovest. Men som jeg så har sagt et par gange allerede, hvis vi vinder i dag, og så går ud og tager på mandag mod OB, jamen, så betyder det stadig noget, men så rykker det ingen steder. Så vi skal ikke hvile på lavvandet, skulle fortsætte. Men hvis vi leverer den der holdindsats hver gang, hvor vi er der for hinanden, så bliver vi også individuelt bedre, og så har vi en masse spillere, der kan afgøre kampene, så kan jeg godt se, at vi kan blive farlige.